alle sammen. Hej sammen, hjertelig velkommen til den her YouTube-video. Så jeg ved ikke, om I ved det. Jeg er nemlig ved. Jeg elsker heste. Jeg skal nemlig til ridning i morgen. Og så rider jeg nemlig på en kæphest, jeg har fået Alberte. Og så har jeg lavet en bane, som jeg vil lave en lille video om. Så ja. Og jeg går nemlig til ridning hernede ved Lind. Jeg ved ikke lige om det. Ja, ja. Jeg rider nemlig på en hest, der hedder Maggie. Hun er 26 år. Ja. Men jeg tror bare, vi kommer i gang. Det er nemlig lige her. Og for at I kan se nemlig hele banen. Og den er langt nede. Ja. Og der er nemlig kommet sådan noget her på den. Alberte, hun har nemlig lavet det, og så har jeg puttet sådan 2 flætninger, som der på en måde er hårde. Så ja, jeg skal nemlig have den her. Okay, så 3. Så det er nemlig spring, slam og spring. 3 spring og 1. Så sætter bare det herovre. 3, 2. Så skipper de her. Nå, 2 sekunder, det bliver nok. Nej, den er gået op. Baby, wanna walk that play? Men jeg tror, jeg lige hurtigt snakker lige lidt om ridning, og så laver jeg et mere en. Så ja. Okay, så jamen, nu skal vi jo nemlig snakke om det. Så ja. Jeg rider nemlig på en hest, der hedder Maggie. Så har jeg sagt, at den er 26. Og jeg begynder nemlig næste mandag skal til ridning i morgen, fordi det er søndag. Og så i morgen, når jeg kommer fra ridning, så skal jeg gøre mig klar. Så skal jeg nemlig se min fætter spille fodboldkamp. Og så skal jeg, ja. Og jeg glæder mig, fordi at vi skal nemlig ja. Det var virkelig godt at ride. Og engang kunne jeg ikke lide heste, jeg var virkelig bange for dem. Men så kom jeg med en gang, da Alberte var staldvagt, så måtte jeg komme med, fordi at vi skruede op i sådan en boks med hestene. Det der, den der lyd der,
Og og så, ja, og så sådan, det er første gang, jeg var der, så skulle jeg bare ride, og så fik jeg lov til at skride af på en hest. Og så, ja, tror jeg bare rider igen, eller gør det der igen. Det har jeg egentlig ikke gjort. Det ride, tror jeg. Det kan være spændt der. Mother. Ja, jeg skal lige hurtigt gøre det her. Ja, fordi jeg skal lige over, fordi at klokken er... Den er 20:43. Og den her kæphest, den hedder faktisk Maggie. Det er Maggie. Hun er 26. Hun er ligesom en hest, som er på rødskolen. 3, 2, 1. Gør det lige 2 gange i streg. Gør det kun 2 gange. Ja. Hvad? Men jeg er videre. Så tror jeg nemlig, det var det for den her video. Ja, hej.